hårdt vand og kalk, som gør dit hår glansløst og tungt. Ny Fructis Pure & Shine med antikalk-ingrediens. Befri dit hår fra kalkrester og rens det skånsomt i dybden med aktivt frugtkoncentrat for 3 gange mere glans. Uendelig lethed. Ingen silikone, ingen parabener og ingen farvestoffer. Ny Fructis Pure & Shine. Ren og skær glans og uendelig lethed. Pas godt på dig selv. Garnier.